What's up? What's up? Jeg har forladt mine ting over ved cyklerne. For lige at gå en tur herhen og kigge på et eller andet. Drips. Jeg har ikke set det før. 2025 står der alligevel. Så vi kan lige kigge herinde. Nu kigger busmanden lidt på mig. Men jeg skal lige have et billede af det. Det er nok et sted for, at busserne kan parkere sig her i nærheden af banegården. Så inden vi lige fanger bussen, så skal vi lige se her også. IMAS eller noget. SP. Jeg er lidt i tvivl, hvad det anden sidste bogstav er, men her er EE1. Er det den samme EE, som vi har i København? Fordi at, jeg havde også fundet et EE-tag i Odder. Altså det er sådan nogle meget små, simple nogle, men det er også fra 23 det der. Men det er sjovt nok lige at gå og kigge på. Det er det der med sådan at finde gamle tags, ligesom da vi var i Vejle og så Eltog fra 2011 og sådan noget, du ved. Det er sådan med at finde de gamle, og især pieces, så det hvis vi kan komme tilbage til 90'erne, det er fandme fedt. Det er virkelig som at finde noget hieroglyph-type shit. Og nu går skraldemanden i mig i gang, fordi der er en refleks her, jeg måske kan bruge til noget kunst. Men jeg er lige på vej over til damen, så man ved aldrig, hvornår eller hvad man kan bruge. Nå, jeg skal fange bus nu. Horsens, man. Og yo to the Mr. Wacko. Yes. Puh. Det sidste stop, og nu siger jeg godmorgen i Odder. Det sidste stop, inden vi forlader Odder, er, at vi lige skal hen og have fotograferet det her smagpiece fra 2007, mener jeg det var. Der var lige kommet der nye varer ind. Men vi er her. Klokken er 2 minutter i 6 om morgenen. Parkeringspladsen er næsten fri. Og så skal vi se, hvad vi kan få i kassen, inden vi tager bussen om 3 kvarter. Ja, sådan er det, når man er ude, når fuglene kvider. De har måske ikke varer. De kører der i hvert fald hurtigt videre igen. Eller så skal han bare bakke ind derovre. Se her. Jeg havde lagt det op, og der var folk, der var enige med mig i, at det lignede smagsstil, altså bevægelsen i bogstaverne. Der står godt nok et eller andet heroppe. BUNM ligner det, der står her. Og så kan vi se indikationen af, at det er fra 07, og det er også en stjerne, som smag plejer at lave. Og man kan godt fornemme, at der er et M her, et A, og så et G. Og så det her kunne have tegn på at være et S. Og det skal vi lige have i kassen.
Så kan du tjekke på det. Men ja, som jeg har prøvet at nævne i det korte spontane klip i Horsens, ved Horsens station, så har vi også set EE-tax herovre. Så det smider vi lige ind på videoen. Så ser jeg simpelthen ikke særlig meget i Odder. Der er lidt med en Mester Yoba. Og få Elso-tax selvfølgelig. Og så er der sådan lidt histerpister og Owen og sådan noget. Men det her det er det eneste, jeg har set indtil videre, som var værd at komme overfor. Og nok til at lige bragte et nyt, eller ikke et nyt, men kameraet med. Det var alt for den her gang. Nu kan jeg godt lige optage video, fordi nu er der ret stille. Ellers så er jeg ved at skulle investere i en mikrofon til mobilen, så vi kan undgå bilstøj og så videre, når vi bevæger os rundt omkring i verden. I Danmarks byer, små stræder. Og nu skal vi bare herhen og fange bussen. Så kan vi lige stå og nyde solen, og her er en af de andre fandme. En af de andre gutter, som umiddelbart er det der mest oppe i Odder. Vi takker af. Ses snart igen, mand. Take care. Bless.